Jeg vil nu udføre beviset for vindskæve linjer. Jeg vil, før jeg går i gang, lige starte med at sige, at jeg har stadig en rimelig dårlig audio på de her film her. Så der skal nok skrues lidt op for volumen. Godt. Vindskæve linjer. Det som er den store udfordring ved det her bevis her, er egentlig blot at lave denne figur her. Figuren i sig selv er rimelig svær at tegne. Det kan man jo også rimelig let se på den. Og nu vil jeg lige prøve at forklare, hvad der man ser i det hele taget. Vi ser to planer, alfa 1 og alfa 2. Alfa 2 ligger over alfa 1, og derfor den forsvinder herover. I de her to planer her er der givet to linjer. Og det som vindskæve linjer, det som beviset vil gå ud på, det er bestemt den afstand fra de her to linjer her, eller imellem dem i hvert fald. Afstanden vil naturligvis være den korteste, som er vinkelret på. Du kan også se her, det er der, hvor den her normalvektor er angivet. Det, som er interessant ved de her vindskæve linjer, det er, at man for eksempel har sådan nogle fænomener ude i den virkelige verden, også hvor det er, at landeveje for eksempel går over broer. Det vil altså sige, at de her linjer her er parallelle og vil derfor aldrig mødes. Man er derfor interesseret i at finde afstand imellem dem. Eftersom de jo ikke mødes et eller andet sted langt væk. Det kunne være, at de stadig havde en eller anden form for hældning og ville skære hinanden et andet sted. Det som vi også har på den her tegning her, er så retningsvektorer til de her linjer her. M1 og M2. Vi har derudover to punkter S og Q, som henholdsvis ligger hver for sig lige ovenover hinanden på linjerne, på hver sin linje. Derudover har vi også et punkt R, eller en linje i det hele taget, herude, som vi efter, det kommer jeg lige ind på, der bliver de her to punkter, P1 og P2, forskudt ind, så det er, at den her trekant fremkommer. Det er en retvinklet trekant, og den har vi behov for til at opstille udtryk for cosinus til V. Yes. Rigtigt, den er normalvektor, kan vi lige starte på. Eller det her, det er hvad vi vil finde frem til. Den siger, at afstanden mellem det her punkt her og det her punkt, det er det, den udtrykker. Godt. De her planer her, de har, hvis der er det, som man skulle bruge de her retningsvektorer her til for linjerne, det er blot for at vise, hvor at de her planer er parallelle. Fordi når man laver den her krydsproduktet af de her to retningsvektorer, fremkommer den her normalvektor, som netop er har en 90% vinkel på hver plan. Det kan man se her. Godt. Det som jeg sagde lige før, det var, at de her linjer her, eller i hvert fald M1, den også har en parallel linje heroppe. Derpå har jeg placeret punktet P1 og P2, som jeg nu projekterer ind, så det er, at denne her retvinklede trekant fremkommer. Vi går derudover også ud fra, at den her lige pt. Er spids, altså vinklen mellem normalvektoren og vektoren SR. Det kommer jeg ind på senere. Nu har vi så det, at vi kan opstille udtrykket for cosinus til V. Vi har netop, at vektoren SQ, den her divideret med SR, det giver vinklen, som hedder, nu skal jeg huske, den hedder SQR. Ja, eller QSR. Det som er det smarte ved det her bevis her, det er, at vi vil finde frem til to udtryk for cosinus til V, fordi når vi har det, så kan vi bagefter stemme lige med hinanden og simplificere udtrykket yderligere. Men derudover så kan det her også reduceres, eftersom vi havde, at SR jo også var en projektion af vektoren PE, eller P1, P2. Så det er det, vi har indskrevet her. Vi kan også udtrykke, som jeg lige sagde, så kunne vi også danne et andet udtryk for cosinus til V. Denne går ud på, at vi opstiller nogle skalarprodukter for vinklen. Her har vi altså blot prikket vektorerne sammen
for også at danne det samme udtryk for cosinus dv. Nu har vi så det, at vi har to udtryk for cosinus dv, og så kan vi sætte dem sammen, det som jeg har gjort her. Når vi gør det, så sætter vi det her lige det her, og det jeg har gjort herover, også lige med tegn her. Det som vi jo stadigvæk var interesseret i, det var at finde længden af S, fra punktet S til punktet Q, da de var vinkelrette på hinanden, og da det var den korteste afstand fra M1 til M2. Så vi er interesseret i at isolere den her. Og det kan vi jo så netop gøre ved at gange vektoren P1, P2 over på den anden side. Fordi når det sker, så har vi netop to udtryk for de her, de kan jo så gå ud med hinanden. Jeg skal også lige få slettet den der. Sådan. Og så har vi jo så netop lige vist, at afstanden SQ er givet ved normalvektoren prikket på vektor P1, P2 divideret med skalarproduktet for normalvektoren. Og jeg vil nok tro, at det var det.